alle mulige svær og sådan noget til. De laver. Der er faktisk krokodille. Du kommer faktisk med, Peter Pan her. Krokodille kommer. Prøv at se, Peter Pan. Du har Peter Pan. Det her, det er de små, der hygger sig herinde. Og der er vi på de snorer som rigtig. Det bliver vældig fint, når de er færdige med det. Er det svært at holde rytmen? Nogle gange! Ja, nogle gange. Det kommer an på, hvad for en sang! Hej, det er sjovt! Ja! Er det fedt at være i Peter Pan band? Altså, ja. Ja, mega glad! Er I venner med nogen på banen? Nej! Hvad hedder jeres bane? Hvad er Pink Unicorn? Jeg er ikke medlem mere. Vil I spille en lille sang for os, eller en lille stykke? Vi spiller Piraternes sang, det er et omkvæd, og så skal jeg have morgenmad, ja, det er så. Hvor kan vi det lave sjov? Ja, jeg glæder mig rigtig meget. Helt vildt meget. Helt klart. Der er en rolle. Ja, jeg har spillet spillet og jeg spiller til 2. Altså sådan en kor. Er det svært at være rollen? Okay, meget uden noget lavet. Ja. Er I sceneskræk? Nej, overhovedet ikke. Jeg drømte, at han fik prinsessen, og jeg lød sammen med stort glas. Vi skal have fat i den smukke indianer, lige siger lige. Peter Pan gør alt for at redde hende. Ja, det er overraskende. Jeg er lidt sådan. Jeg fik sådan. Hej og velkommen. Tak. Hvad er din rolle? Jeg skal spille klaver og trækharmonika Hvad er du i gang med nu? og øve. Og øve. Hvad skal du have på? En trækharmonika. Det bliver sjovt at skulle spille til en musical. Hvad er du i gang med nu? Jeg er lige blevet fri, men ellers er jeg inde i designerstuen. Og hvad skal du have på? Jeg skal have nogle indianertøj på. Glæder du dig meget? Ja, jeg glæder mig rigtig meget. Det tror jeg bliver sjovt. Det bliver bare sjovt at skulle spille klaver. Tak fordi I vil se med. Hej hej. Hej hej.